Her og nu er det blevet tid til Kurt, der i aften kommer forbi en mand fra Randers, der elsker samværet med unge mennesker. Han er ikke pædagog i klassisk forstand, men han har succes med at undervise på sin egen facon. Hvad så, Erling? Skal vi ikke have den her med os? Den får du brug for, godt ikke? Ja, hvis motorcyklen går i stykker, hvad skal du så gøre? Sådan, du. Sådan, ja. Okay. Det var godt. Tak for det, Jeg tænker hver morgen, hvad skal man nu opleve i dag? Og jeg er glad ved at komme op om morgenen og blive vasket og komme ud. Og så selv nye oplevelser. Ja, det er mekanikeren. Erling Christensen, også kaldt kædestrammeren, har benzin i blodet. Som tidligere motorcykelmekaniker og motocrosskører har han de bedste forudsætninger for at undervise de unge i motorlærer på ungdomsskolen i Langå. Et fritidsjob, han har haft i næsten 20 år. Jeg er stadigvæk lige så vild med motor, som de er, selvom jeg er så gammel. Du er lidt af en knægt selv? Ja, det er jeg, helt sikker. Der er ikke ret mange damer i Erlings liv. Der er motorcykler i det hele. Simpelthen. Der er kun motorcykler i Erlings liv. Det er tidlig morgen, Erling er på vej ud i livet. Det er historien om en mand, der ikke lader sig slå ud af verdens modgang. Han holder sig oppe ved at blande sig med andre. Jeg er en nysgerrig person. Jeg kan godt lide sådan at komme ud og snakke og høre, hvad andre mennesker de har oplevet. Og det vil jeg håbe, det at blive ved med til så lang tid nu kan tykke smør. Sådan her begynder hver dag for den 64-årige Erling Christensen. I de sidste 10 år har han haft den tradition at aflægge de gamle et besøg hver morgen på plejehjemmet Lindevænget i Randers. For at få en sludder og samtidig få sin morgenmad. Og så snakker vi om alting mellem himmel og jord. Og de har jo oplevet meget ældre mennesker. De kan fortælle en masse. Dem kan man jo lære en masse af. Han kommer med busset udefra, hvor der er mange ældre, der ikke har kræfter til mere at komme ud i det pulserende liv. Og det kan han lige give dem. Erling har forladt arbejdsmarkedet, derfor har han fået tid til at motionere. Han cykler mellem 40 og 50 km dagligt. Det bliver til ca. 15.000 km om året. Det er fordi, det er godt for helbredet. Og så fordi også, at der er ved at være lidt slør i skroget rundt. Tænk, når man bliver så gammel. Slør i skroget? Ja, så er man nødt til at stramme lidt op på det. Så strammer man lidt op på muskler, så er når man motionerer. Det er godt for helbredet i hvert fald, det kan jeg mærke. Jeg kan mærke, at jeg har et bedre, og det er også godt for psyken. Altså når man er ude og cykle sådan en lang tur, så er det sådan ligesom, at så alle problemerne, de er væk. Erling stiller ikke de store krav til den vilde komfort. Han bor i en lille lejlighed i Vorup på kun 40 kvadratmeter. Huslejen er også lille, 900 kroner om måneden. Man kan jo ikke være ked af, at du ikke har mere plads alligevel. Nej, det er ikke ked af. Det er der godt nok mange, der siger, at du kunne da godt have valgt noget, der var lidt større. Der var ligefrem en, der sagde, at det skulle da kun et kosteskab, du bor i. Hvad sagde du så? Jamen, så sagde jeg, nej, så er der er det, der skal bruges. Vi kan ikke holde større selskaber. Pladsen er udnyttet til det maksimale. Stue og soverum ligger ud i et. Og køkkenet er placeret i entréen. Sådan har han boet i 15 år, og det bedste af det hele, Erling er tilfreds. Du kræver ikke mere luksus? Nej, det gør jeg ikke. Sådan, nej. Så vil jeg hellere have lidt penge til rådighed. I mange år knoklede Erling som en vild med at klargøre motorcykler, både på arbejde og i fritiden. Søvn fik han kun lidt af, men han blev klogere. Nu motionerer han både ude i naturen og derhjemme i privaten. De første 30 år af sit liv, der prøver man på at ødelægge det, og så er de næste 40-50, hvor lang tid man nu lever, det ved man jo ikke. Så reparerer man på det jo. Så opdager man, at man skal være god ved sit helbred. Og nu smiger jeg ikke tøjet rundt omkring. Jamen, de er her, bare roligt. Som efterlønner og nysgerrig på livet, holder Erling sig ung med de unge i Langå Ungdomsskole. Hvor meget holder du af de unge mennesker? Meget, fordi jeg kan godt lide unge mennesker, for de er altid positive, de er aldrig sure. Vi kan godt samtidig lige skændes 2 minutter, så er det sgu glemt. Når man bliver ældre, de går samtidig og kan godt huske det længe, det går unge mennesker aldrig. Men de driller dig samtidig også, gør de? Ja, men det hører med til gamet, jo. Jeg driller også dem. Det er samtidig sproget, det er lidt frit. Han fortæller os, hvordan det skal gøres, og hvis det er sådan noget med, hvis vi gør noget, der er forkert, så det er ikke, vi får ikke skæld ud eller noget. Så hjælper han os med at få det skruet sammen igen, og så kører videre med det. Jamen altså, han kan svare på alt, hvad du spørger om. Hvis man er i tvivl om noget, så svarer han bare på det. Hvad så, fisser han ind? Det gør den, ja. Hvad kan I bruge det til? Jamen det kan vi bruge i fremtiden, hvis vi uddanner os som mekanikere eller sådan videre. For 18-19 år siden skulle Erling lige hjælpe til med faget motorlærer på Langå Ungdomsskole i en måned eller 2. Så tog jeg geskæften, og så skulle jeg til siden. Erling er jo altid et fyr at have for et lille sted som vores her. Han er en dygtig lærer, han har det godt sammen med eleverne, og på trods af den store aldersforskel, så er han jo faktisk også en kammerat.
Erling kan trods sine 64 år stadig styre en motorcykel. Som yngre var han ivrig motorcrosskører. Han lå lige under den absolutte danske elite, og entusiasmen der var enorm. Og morgentrøjerne hjemme i stuen vidner også om en pæn pokalhøst. Det kan godt lide det kick der. Det kan godt lide den fart og spænding der stadigvæk. Kan mærke suset der. Særligt husker han en gang, han kom på kollisionskurs. Og så røg jeg ud over en skrant, og så landede i toppen af et stort træ. Og jeg kunne kravle ned i motorcyklen, den hang i grenen. Det var lige før vi skulle til at save træer der omkuld for at få fat i motorcyklen, men vi fik den der ned. Vi plejer gerne at joke lidt med, at når Erling han dør på et eller andet tidspunkt, så skal han begraves hernede under gulvet, og så skal han have en lille rude, så han kan ligge og kigge op på drengene. Det vil han elske. Erling har et nært forhold til mange af de gamle kammerater fra motorsporten. En af hans bedste venner var den flyvende købmand fra Randers, der døde for nogle år siden. Han besøger Erling tit på kirkegården. Goddag Hans. Kan du huske, da vi kørte motorcykel i gamle dage? Det var en, der betød meget for dig. Det var det. Det er helt sikkert. Hvorfor? Fordi at, han var altid i godt humør. Det var en mand, der aldrig var negativ. Han var positiv, og han var altid glad, og han havde altid en replik. 30-35 elever går til motorlærer hos Erling mandag og tirsdag. 4-5 gange om året får de så lov til at give den fuld gas på en motorbane med hop og sving. Hvordan har du det med de unge mennesker? Jeg synes, jeg har det godt. Jeg har samme psyke, som de har, og vi er motorgalde alle sammen, inklusive mig selv. Og det går bare på fulde gardiner indimellem. Ja, det er mekanikeren. Erling har ikke de bedste erfaringer med kvinder, derfor er han ungkarl. For mange år siden var han ellers gift, men kun i 7 år. Jeg var næsten aldrig hjemme der, eller det blev hun jo træt af, konen. Så det var nok derfor, jeg blev skilt. Min private ejendele, Det var bare lige... Det var lige pakket ind i poser, og så kørte jeg derfra i en Fiat 600, og så kunne jeg starte en ny tilværelse i en Fiat 600 med en poser på bagsædet. Selvfølgelig var der nok nogle ting, man har fortrudt, men nej. Jeg vil godt leve livet om igen. Måske med lidt ændringer. Efter endnu en dejlig dag, slutter Erling med et par velfortjente kolde fra kassen. Ja, der får jeg lige en øl. Det synes jeg, det er dejligt. Så bliver man dejligt rolig, og så slår man sgu lige computeren lidt fra. Så siger jeg tusind tak for i dag. Ja, selv tak for det. Det var godt. Hej. Ja, hej. Det er hyggeligt. Og der er mere fra Kurts hånd på næste fredag.